Vi har kørt et 12 måneders forsøg ude ved Bent og Peter Munk. Resultatet er faktisk en 30% lavere kvælstof i staldluften. Det var også det, vi søgte i forsøget. Men den positive sideeffekt var 500 gram mere fravænnet gris i gennemsnit. Resultatet det er opnået ved at fodre med iselin ved alle digivende søer fra indsættelse til fravænding. Under hele forsøget der er der blevet lavet emissionsmålinger i skorstensluften i en referencestal og en forsøgsstald. Og det er vi så kørt over 12 måneder. Resultatet er blevet analyseret på et eksternt laboratorie, så det er ikke noget, at vi har haft indflydelse på, men det er noget, vi har sat i værk i samarbejde med en servicemontør inden for ventilation. Der har været nogle optimeringsprocesser undervejs, hvor vi har for simpelthen at sikre, at vi kørte forsøget meget ensartet. Og hvis der har været et udfald, så har vi valgt at trække det ud af forsøget. Jeg går lidt mere i detaljer om forsøget sammen med Bent Munk i vores seneste podcast, som hedder Få mere ud af mindre. Forsøget var som sagt baseret på ren emission, da vi har dokumentation på, at vi kan sænke metan ved drøvtykker, og så ønsker vi at få bekræftet, at vi kan øge foderaktiviteten ved søer også. Og det var så det her emissionsforsøg, det endte ud med. Og at vi får større meringsgrise, det er faktisk ikke uvant eller gammel viden for os. Det er noget, vi godt ved i forvejen. Vi har bare ikke før mål på emission og kvælstof i staldluft. Så alt i alt et rigtig positivt resultat, både for miljøet og for landmanden, der fik nogle større og mere ens grise. Og som de siger, ingen tabere. Og det er jo noget, der betyder noget, når du fravænder din gris.